Det er verdens eneste af sin slags, som Lauritz Lauridsen her ruller ud af garagen. Jeg har lavet biler siden 1956, og jeg har ikke mødt andre biler, der kører så godt som den her. En Mercedes-Benz 320 Cabriolet B-model fra 1938. Den fik den store udstyrspakke, da Mercedes ville bruge den som kampagnebil. Men så kom 2. verdenskrig, og den blev overtaget af en af verdens mest forhadte nazister, Reinhard Heydrich, der stod bag jødeudryddelsen. Og jeg har godt nok hørt nogen sige, at den er uhyggelig, og bilen den er blodig. Men det er kun svage sjæle, der giver materielle skylden for det, menneskene laver. Det var også i Mercedesen, at Reinhard Heydrich blev dræbt under et attentat i 1942 i Tjekkiet. Bilen blev nødtørftigt sat i stand, og af uforklarlige årsager endte den i Danmark. Her blev den fundet som et vrag i en lade i 1980. Lauritz Lauridsen fra Hobro-egnen har siden gennemrestaureret bilen, og den står nu nærmest som da den rullede ud af Mercedes-fabrikken. Nu skal den så sælges på Classic Race Aarhus og BCA Bilaktion den 25. maj. En ny stor årlig aktion for liebhaverbiler. Det her, det er en helt særlig bil. Der findes ikke nogen bil som den her i hele verden, og med den her historie, den har, så må man sige, det er absolut noget, som vil vække opmærksomhed ud omkring i Europa. Vi er enormt stolte af at have fået den med på den her Classic Race Aarhus og BCA Bilaktion. Det er en bil, der er virkelig, virkelig speciel. Snart har den smukke Mercedes med den krumme historie kørt sin sidste tur med Lauritz Lauridsen bag rattet.